Halløjse gutter og gudinder, og velkommen til gendannelse af min serie Er det godt, som handler om, at jeg fortæller om et medie af et mesterværk, godt, okay, eller lort. Og i dag kommer vi til at se på filmen Suicide Squad, som er instrueret af David Ayer. Så lad os komme i gang. Jens, kør introen. Filmen handler om den her lille enhed af superskurke, som bliver tvunget til at handle på den amerikanske regerings vegne med at nedkæmpe, dræbe, destruere alt det, der kommer i vejen for den her enhed. Hvis de ikke adlyder, så eksploderer deres boss eller teamleader deres hoveder af. Og deres store mission i den her film er at redde en person, som er fanget i en storby med masser af monstre. Hvis jeg forklarer mere om historien, så vil jeg spoile filmen for jer, der ikke har set den endnu. Det de fleste nok vil høre, det er Jokeren okay? Og til det vil jeg nok sige, at han var egentlig ikke rigtig med. Misforstår mig ikke. Jared Leto's Joker er interessant, underholdende og stjæler de få scener, han er med i, som højst varer i 5 minutter i alt, hvilket ikke er nok tid til at rigtig bedømme, hvor god den her udgave af Jokeren er. Men efter hvad jeg så virker det som om, at de har valgt at gå med en gylden alders Joker, som er mere syg bandeleder, som kan lide at dræbe, og hvor Batman bare er en forhindring, en grund til at Jokeren eksisterer. Og mange vil nok forståeligt sammenligne Heath Ledgers bronzealder Joker, som er den her psykopatisk morder, som kun eksisterer på grund af Batman, med Letos Joker. Ledgers Joker er helt klart min yndlings, men jeg føler ikke, det vil være retfærdigt at sammenligne de to Joker med hinanden, da Ledgers Joker var så lidt til stede i den her film. Så indtil der kommer en film, hvor Letos udgave af Jokeren er med, så har jeg valgt ikke at sammenligne deres forestillinger med hinanden. Men da vi har snakket om Jokeren, lad os så lige se på Margot Robbie's fremstilling af Harley Quinn. For at sige det kort, så er dette en perfekt fremstilling af dronningen af Gotham. Hun er sexet, men guldskør. Hun laver nogle gode jokes, men hun er alt andet end joke, når hun til at gøre sine fjender. Hun er rigtig underholdende at se på det store lærred, og jeg krydser mine fingre for, at vi ser mere til den her udgave af Harley Quinn en gang i fremtiden. Vi har også Deadshot, som er spillet af Will Smith, som nok er den mest charmerende person i filmen. Deadshot er jo selvfølgelig den her super legemorder, som bliver fanget af Batman og så røg i et topsikkert fængsel. Hvis du vælger at se den her film, så husk at blive til after credits for at se nogle små hints om fremtidige filmen. Bare lige for at understrege det. Så skal vi ikke lige gå over nogle af de gode ting i filmen. Alle af hovedfigurerne, som jeg nævnte tidligere, er godt konstrueret. Vi ser deres personligheder dråbe ud af filmen. Man kommer også til at fornemme, hvorfor de handler, som de gør, og hvad de frygter at miste i processen, hvis de træder ved siden af. Humoren er for det meste også godt leveret og sjov. Dog er der nogle gange, hvor det rammer lidt ved siden af, men det er ikke noget, der ødelægger filmen på nogen måde. Visuelt er filmen lækker at se på med alle de eksplosioner, kampsekvenser, jagtscener, der kommer til at ske igennem filmen. Men lad os lige gå igennem nogle af de negative dele af filmen. De har klippet alt for mange af Jokerens scener ud af filmen, og jeg ved mange nok vil sige, at Jokeren ikke er skurken af filmen, han er bare en gæstefigur, men til det vil jeg sige, at det er noget pjat at sige. De havde optaget en hel del flere scener, som blev klippet ud af filmen, hvilket skader filmen i sidste ende, da Letos Joker tilføjede lidt ekstra krydderi. Desværre mangler der noget mere af det. En del af de andre skurke i den her enhed kommer til at ryge for meget i baggrunden af filmen. For eksempel Killer Croc, som laver en eller anden reaktion på en eller andens handlinger. Men lad os komme til min bedømmelse. Suicide Squad er en sjov film, man ikke skal se, hvis man vil gå fra den med et dybt budskab. Der er nogle små ting, de kan forbedre i fremtiden, men egentlig ikke noget, der ødelægger oplevelsen. Min bedømmelse af Suicide Squad er, at det er en god film. En helt klart værd at se biografen, hvis man kan lide nogle 8 top action film. Og det var det hele for denne gang. Husk at like og abonnere til kanalen for flere af sådan nogle videoer her. Men jeg har ikke mere at sige for denne gang, så kage.